Fritjof Film præsenterer. Så er festen landet. Fra instruktøren af Blå Mænd. Nu skal vi altså alle sammen lidt i julestemning til i aften. Kommer julefrokosten. Hvis Else hun bliver glad, så kan det være, at det giver en tur i Møllehulen. Møllehulen? Sovs. Det giver nogle kraftedeme, der er døde her i Jesus. Nej. Tror du, sådan noget skal man da snakke om, Torben? Skal man da ikke snakke om sådan noget? Det skal man da. Skal man da ikke? Det kan da umuligt være en konkurrent, det lille sted. Jeg er da ligeglad. Det sted skal lukkes. Jeg har brug for folk, der vil springe ud af vinduet, hvis jeg bad dem om det. Jeg kommer op med det samme! Wow, det er min mor som ung. Hun må være en hot granny nu. Det er jo noget helt andet, når tænderne kan tages ud. Ja, så må vi hellere se at komme i gang med den julefrokost. Julefrokosten i aften er den perfekte anledning til at få fat i deres kundekapacitet. Nå, så må du lige have en lille bedre nip i hånden, hva'? Skal du få næsten af mig, hvor jeg smager allerbedst? Kom, jeg stop! Når jeg siger stop, så skal du fortsætte, okay? Buddha, stop! Skaff nu bare de kunder og kom ud derfra. Sigt mod stjernen. Så vidt jeg husker, så ramte du jorden. Altså, der var, tror jeg, lige at stille min gløb dernede. Se, jeg er en slem pige. Jeg er en slem pige. Patricks mobil, det er der. Det er Patrick! Er det noget, du vil snakke om, Patrick? Nu har du kraftedeme op med det der! Det må du kraftedeme respektere. Julefrokosten kommer til november. Se mere på julefrokosten.dk. Stop, Buller, stop! Stop!